ved mig selv ved jeg, at Free Atia, free Babua, free Malaku, and all are free. Bare en uge i længere tid uden dør er så ubehageligt. Ja, jeg tror, det er en vanesag. Det er simpelthen en vanesag. Man kan godt lide at putte sig. Jeg kan godt lide at putte mig. Ja. Hvad betyder tørklædet for dig? Men det betyder faktisk ikke særlig meget mere, end min mor det betyder. Jeg skal bare lige have det på. Ja. Så der ligger ikke så meget i det. Jeg selv tænker ikke over det. Jeg var i Jordan i et år, og jeg tænker overhovedet ikke på at tørklæde på. Der er jo ikke nogen, der snakker om det. Og det er netop det igen, ikke? At hvis du gerne vil på situationer i nogle tørkesituationer, i nogle situationer, whatever det kan ske i det her liv, så kunne det være, at det ville være en fordel at gøre det på den måde. Er det ikke ubehageligt at have håret indelukket hele tiden? Ved mig selv ved jeg, at bare en uge i længere tid uden dør er så ubehageligt. Ja, jeg tror, det er en vanesag. Det er simpelthen en vanesag. Man kan godt lide at putte sig. Jeg kan godt lide at putte mig. Ja. Hvad betyder tørklædet for dig? Men det betyder faktisk ikke særlig meget mere, end min mor det betyder. Jeg skal bare lige have det på. Ja. Så der ligger ikke så meget i det. Jeg selv tænker ikke over det. Jeg var i Jordan i et år, og jeg tænker overhovedet ikke på at tørklæde på. Der er jo ikke nogen, der snakker om det. Og det er netop det igen, ikke? At hvis du gerne vil promovere og praktisere ligeværd, så hvorfor skal vi tale om udseende, når man taler om nogen? Det er jo uanstændigt et eller andet sted, og det strider der imod min danske ånd, at jeg skal vurdere en persons gyldighed ud efter hans udseende. Det er ikke sådan, jeg er opdraget på de danske institutioner, jeg har boet som barn. Så for mig, det virker ikke så dansk. Lene Jeppesen spørger, hvorfor stå frem? Hvorfor stå frem? Ja, jeg arbejder bare på Nørrebro, og jeg engagerer mig i hvad kalder vi civilsamfundet. Jeg er interesseret i at være med til at forebygge interview af den der mange islam. Og jeg er interesseret i at forebygge hadforbrydelser og diskrimination. Og jeg er interesseret i at være med til at promovere, at muslimer og kristne jøder er ikke i krig. Og vi muslimer, vi vil gerne være med til at passe på samfundet, bygge samfundet op. Der løber virkelig mange kommentarer ind her. Der er rigtig mange thumbs up, og der er også mange i den anden ende af skalaen. Haters gonna hate. Ja, er du konverteret til islam eller til araber, for du har arabisk dialekt? Ja, grunden til, at jeg har arabisk dialekt, det er, fordi jeg taler også arabisk i min fritid, og jeg læser også arabisk. Jeg lytter til mange arabiske tekster og foredrag. Så jeg er en dansk person, men jeg er mere end en dansk person. Jeg kan tale dansk, men jeg kan også tale engelsk, jeg kan også tale svensk, jeg kan tale arabisk. Holmstrøm Nielsen spørger, vil du som muslim date en kristen dansker? Om jeg vil date, altså med mig har ting, der skal der være formål med tingene, ikke også? Så hvis jeg skulle date en, så skulle det være en formål at blive gift med ham. Og jeg kan ikke give det, jeg vil være gift med en mand, der ikke ved, at han har en sjæl. Fordi jeg har en sjæl. En kristen mand, han beder til Jesus, og jeg beder ikke til Jesus. Så jeg vil ikke have en mand, som måske kunne være dominerende. Altså en mand kan godt være lidt dominerende over for kvinder. Og kvinder har en tendens til, at man gerne vil følge sin mand i hans idé eller hans tanker. Fordi så har vi fred i hjemmet, ikke? Altså, han får ret, og jeg får ro et eller andet sted, ikke? Så jeg vil ikke sætte mig ind i sådan en situation. Jeg vil have en mand, som ved, hvad der skal ske med min chef, og som kan tage sig af det, han skal. Der bliver spurgt her, det er tydeligt, at du ser op til noget andet end det danske. Ønsker du sharia-lov i Danmark? Sharia er et ord, der betyder vejen, og muslimer og kristne og jøder har alt sammen sharia. Og sharia, det er den måde, det betyder metoden. Så når jeg for eksempel spiser med højre hånd og vasker mig med venstre, så følger jeg sharia. Når jeg følger sharia, så opnår jeg fred i og med, at det ikke er mig, der har skabt det her. Jeg har ikke skabt mig selv. Der er en plan med alle de her ting. Så når jeg følger sharia, så opnår jeg fred. Men det er min sjæl, altså det får min sjæl. Altså en del af shariaen er at følge loven i det land, jeg bor i. Så jeg tror, at hvis man kender til de her ting, så vil man ønske, at alle muslimer følger sharia. Ham, der spurgte før til, om man vil date
en kristen, han siger, ellers en fed sweater og øve med den date. Jeg tror, jeg skal tage det som en Det tror jeg. Ja. Okay. Synes du, det er i orden, at eventuelle børn af dig påvirkes din religion? Der bliver der spurgt ind til dine børn, om du har børn i det hele taget. Jeg har 4 børn. Mine børn, de er danske palæstinensere og danske syrier. Så mine børn, de vælger selv deres identitet, fordi at jeg mener ikke, at der er nogen, der skal fortælle mig en historie. Mine børn skal fortælle deres egen historie. Og jeg fortæller den heller ikke for dem. Så jeg italesætter ikke deres tro eller noget. Jeg tjener dem ikke til noget som helst. De kender deres familie, de kender deres historie. Og det synes jeg er vigtigt for dem. Kender sine rødder, kender sin historie. Og så derfra, så bliver de til de mennesker, de skal blive til. Tusind tak for det, Helene. Spørgsmål, de bliver ved med at vælte ind her. Heldigvis er der rigtig, rigtig mange konstruktive af slagsen. Super. Tusind tak til dig, Helene, og tusind tak til alle jer derude, der stiller spørgsmål. Selamat pagi untuk Muhammad Hanafiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sahabat tunggu Firsa, pusat saya alhamdulillah. Dan melake bermandum bertanya dalam dengan pada Allah sidra. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian Salim Aceh Sumatera National Liberation Front dari Eropa Denmark, Muhammad Hanafiah. Okey, selamat pagi Muhammad Hanafiah. Gelake lagu Bob Rizal Sidam Apoi. Tulis leba. Kemudian selamat pagi untuk Minan Syahadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu, selamat pagi di hari Sabtu 1 Rajab 1442 Hijriah. Semoga sehat walafiat selalu. Buat si hab bakso goreng Bang Dail sabar dalam berniaga katanya. Okey, selamat pagi juga untuk Ijol. Assalamualaikum Culim, Pahaba. Alhamdulillah uronyo. Kirim salam ke saudara Mandum spesial ke Dek Auga Manteng. Lakai lagu sambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semoga mendengar saja. Nah, di Italia no.